så kører vi ombord på færgen. Jeg skal bede vores passagerer om at være parat til at foretage udstigning, når toget ankommer på færgen. Og der vil blive udstigning i togets venstre side af kørselsretningen. Meine Damen und Herren, wir fahren jetzt an Bord die Fähre. Ich bitte unsere Passagiere bereit zu halten, den Zug verlassen und ankommt an die Fähre. Ausstieg in Fahrrichtung links. Ladies and gentlemen, we will now board the ferry. Please be ready to leave the train when the train arrives at the ferry. Exit doors to the left. Så er vi ankommet på færgen om et øjeblik, når toget holder stille, skal vi hvor passagerer om at forlade toget og gå til færgens øvre dæk. Mange damer og herrer, vi har set jer snart til færre, en kurs med den tog kræft, vil den tog forlade en superchik en åben dæk om. Good evening, gentlemen, we are now on the ferry, please. So, the train stop, please leave the train and go to the open decks.